Jamen, hej og velkommen. I dag skal vi ud og køre en lille tur, og foråret nærmer sig, og solen står højt på himlen, så vi skal næsten lige tage taget af bilen. For den bil, vi sidder i dag, det er en Fiat 500C, det vil sige en Fiat 500 Cabriolet. Og den synes jeg næsten bare, vi skal begynde at trille en lille tur i stille og roligt. I kan jo se jer omkring og nyde vejret. Så vil jeg fortælle jer en lille smule om bilen i mellemtiden. Den vi sidder i her er en Fiat 500C Popstar. Popstar, det er sådan set et udtryk for det udstyr, der er i bilen. Og det tæller aircondition til, når det bliver rigtig varmt. Der er selvfølgelig Uconnect radio og multifunktionsret og meget mere. Men det, der er rigtig spændende ved sådan en bil her, synes jeg i hvert fald, det er motoren. Og i den her bil, der ligger Fiats Twin Air motor. Vi får muligheden for det og lægge mærke til den meget sprøde og autentiske italienske lyd fra den her lille turbomotor. Og vi heller være med at køre stærkt. Og det er altså noget af det, som er helt unikt ved den her bil. Og så selvfølgelig, at vi kan sidde og nyde vejret, som vi gør her. Udover den 80 hestekræfter som motor, så er sådan en Fiat 500 her også noget strammere, eller noget mere fast i undervognen end så mange af sine andre konkurrenter eller de andre små biler. Det betyder også, at den faktisk er rigtig underholdende at køre. Så jeg håber, at den her lille forsmag på bilen har givet dig lyst til at komme ned forbi forretningen Roskilde og prøve. Lige nu har vi faktisk 3 lettere tilkørte modeller, helt magen til den her, til kun 134.800 kroner. Så det bliver næsten ikke billigere at komme ud og køre cabriolet. Så hvis det forhåbentlig har vækket din interesse, så slå et smut forbi forretningen. Og ellers så bare nyd den sidste del af turen.